City Manager Michael Kongsmark, vil du fortælle lidt om, hvad City Horsens egentlig er? City Horsens er jo en forening, hvor detailhandlerne har meldt sig ind. Hovedparten af detailhandlerne her i Horsens har meldt sig ind i denne her forening. Og så skal vi jo så understøtte her fra kontoret deres holdninger og meninger til, hvordan vi forbedrer byen i deres daglige virke. Er det sådan, at alle forretninger og andre kan melde sig ind i City Horsens? Der er plads til alle, og vi skal favne alle. Det handler om, at Horsens udvikler sig, så vi skal have plads til alle. Så det er ikke kun de forretninger, der er på gågaderne, som kan komme med? Overhovedet ikke. Vi favner helt ud. Det kan være ude fra RAF Motors ude på Vejlevej eller ude i den anden ende af byen. Vi skal favne dem alle sammen. Hvordan er interessen for forretningerne og øvrige her i Horsens for at blive medlem? Der er en pæn interesse for det. Horsens er jo i en rivende udvikling, og vi kan mærke, at byens detailhandlere de vil gerne være med i den her rivende udvikling. Horsens er jo gennem de sidste 10 år vækstet 11% i gennemsnit, og alle vil jo gerne være med i det der positive fællesskab. Nu har I jo domicil lige midt på gågaden næsten. Ja. Hvad siger du til den renovering, der er i gang og delvis er færdig? Jeg har dyb respekt for det der, den beslutning, der er taget om at forskynde bymidten herinde med Søndergade og sidegaderne, der kommer nu her løbende bagefter. De byer, som ikke har valgt at gøre som Horsens, de kommer til at få det svært fremover. Men vi står rustet til fremtiden, det er der ingen tvivl om med den renovering, der er i gang nu her. Der er jo en konkurrence, ikke kun selv inden for byens rammer, men også for byer udefra. Hvordan vil man kunne sælge, at man nu har fået, eller ved at få en helt unik gågadesystem her i Horsens med Søndergade som Danmarks fortsat bredeste gade? Det bliver oplevelsen, vi skal sælge. Det at komme herind og så få den her enormt gode, dejlige oplevelse af den renovering, der er sket herinde. Den mangfoldighed af butikker, vi har i City, og så også det, at man skal komme ind og blive her noget mere, end man tidligere har gjort. Vi har fået gjort det til en væregade, hvor oplevelsen det er i højsæde. I arbejder, så vidt jeg har forstået på, at de forretninger, som er på gaden, de skal prøve at have mere eller mindre ens åbningstider. Er det noget, som man arbejder fortsat med, eller er det individuelt stadigvæk for hver forretning, at de kan åbne, som de vil? Vi arbejder stadigvæk på det. Det vil vi altid komme til at arbejde med. Udfordringen er selvfølgelig, at vi har jo nogle butikskoncepter, som ikke altid er privat ejet, men også ejet for store koncerner. En samlet enhed når vi måske aldrig. Det var at håbe, men vi arbejder stadigvæk på det. Men vi skal også respektere, at det er forskellige typer, vi arbejder med i dagligdagen. Men det er så top, så vidt jeg ved, lykkedes jer at lave et fælles udsalg i år, et sommerudsalg? Vi har valgt at definere torsdag den 25. Altså i dag som en fælles udsalgsstart. Og den er de gået med på for butikkerne hernede. Det tror jeg, at vi skal fremover prøve at se, om vi kan samle dem om forskellige happenings, om det er udsalgsstart eller hvad det måtte være, men at vi den vej igennem skaber en større forståelse for fællesskabet. I gør jo meget ud af at arbejde med events, men I er selvfølgelig, som alle andre, blevet ramt af corona. Langfredag blev ikke rigtig til noget. Og slagtilbud i forretningerne er I også lidt tilbageholdende med. Men har I nogle events på tegnebrættet, hvis nu coronaen ophører? Vi har nogle af de events, som vi havde i støbeskeen inden coronaen. Dem har vi jo liggende og er klar til at kan aktivere, hvis og frem i fald, at der bliver åbnet op. Det vi sådan kigger lidt ind i lige nu her, er jo den åbning af bymidten, som kommunen vil gå med sidst i august. Den er indtil videre flyttet til en arbejdsdato sidst i september.
Så det bliver nok sådan et pejlepunkt for, hvad vi også kan komme til at gå med aktiviteter i efteråret. Nu får vi at se, hvor meget der bliver åbnet op. Vi skal respektere de udmeldinger, der kommer fra regeringens side. Det tager vi virkelig under vores overvejelser, at vi forholder os til dem. En af de ting, I laver, det er jo også at udstede gavekort. Er det til gavekort til alle dem, der er medlem? Alle de butikker, der er medlem af City Horsens, har muligheden for at kan modtage gavekort. Det er op til butikken selv, om de vil være med eller ej. Men der ligger ca. 6 millioner kroner i omsætning om året på gavekortene i City Horsens. Så et eller andet sted som købmand, så ville det nok være lidt dumt ikke at være med i den del af puljen. Skal man henvende sig her på jeres kontor for at få et gavekort, eller kan man udstede et gavekort ude i den enkelte forretning? Vi har 6 udstedelsessteder her i byen, som man kan henvende sig til, hvis man vil have et fysisk gavekort. Vi kan så se, at det at udstede gavekort på nettet er blevet en kæmpe succes, altså et gavebevis. Så mange sidder simpelthen derhjemme ved computeren, og så får lavet et gavekort, så, eller et gavebevis, og så bruger det den vej rundt i stedet for. Det er nemt og bekvemt, og så kan man også få det udstedt søndag formiddag, hvis det er det, man vil. De sidste år har I haft noget, der hedder årets butik. Det appellerer jo til dem, der går ind og handler i forretningen, men det appellerer jo også til dem, der har forretningen. Er det noget, I vil gentage? Det vil vi. Vi vil gerne hædre de her gode initiativer og tiltag, der sker hernede. Vi har haft årets butik og årets spisested. Vi prøver også at nytænke. Det skal vi også sørge for at gøre hele tiden. Vi slår de to titler sammen, og så går vi med en titel, hvor arbejdstitlen lige nu bliver årets oplevelse. Så der bliver en nominering af en detailhandler, som har gjort sig fortjent til årets oplevelse senere på året. Har I nogen dialog med Visit Horsens og Horsens Kommune om alle de tiltag, I laver? Vi har løbende dialog, og når jeg siger løbende dialog, så er det i hvert fald på ugeplan. Vi har dialog med både kommunen og med både Visit Horsens og Kystlandet omkring de her ting. Det ligger os meget på sinde, at vi arbejder sammen og fælles om at løfte byen. Hvis vi ikke står sammen om det, så får vi ikke løftet det, som vi gerne vil. Så det ligger os meget på sinde. Nu er der jo mange handlende, altså dem, der vil besøge forretninger, så siger, at der mangler parkeringspladser i Horsens. Hvor skal vi komme af med vores bil? Vi vil helst lige holde uden for forretningen. Hvordan kommer man det til livs? Der er jo mange parkeringspladser i Horsens, ikke? Der er mange, og vi skal jo have synliggjort, hvor de er henne. Fordi vi har ikke udfordring med antallet af pladser. Jeg ved godt, at det vil altid være nemmest at holde ud for den enkelte butik. Det kan vi ikke, som man kunne i 50'erne og 60'erne. Og den vej har byen også udviklet sig, og det ser vi også i andre byer. Men vi skal i hvert fald blive dygtigere til at forklare vores borgere og vores turister, hvor de kan parkere i byen. Og nu kommer der endnu et parkeringshus om i Reddersgade, og lad os se, om der kommer et senere igen, men der bliver i hvert fald masser af muligheder for at parkere sin bil sikkert her i Horsens. Vi har jo muligheden for at kan lave mange ting, når vi har en bred gade. Det er jo meget svært, når det er en smal gade. Så events, tiltag af forskellige art, hvor vi udnytter gadens bredde, er jo en af de ting, vi arbejder på, sådan så vi kan få tiltrukket en masse turister, men lige så meget også borgerne i Horsens, som skal komme ind og være stolte af deres by. Det skal ske gennem oplevelser, og de kan jo foregå herinde i City, fordi vi har stederne, hvor det kan foregå. Og det ser jeg som en kæmpe plus. Michael, du er jo ikke ene mand her. Du har også et par kollegaer. Kan du fortælle, hvem det er? Vi har et skønt team her på kontoret, der arbejder knaldhårdt for at få det her til at lykkes. Og overfor mig, der sidder Claus, som er konsulent og den udfarende sammen med mig, og sørge for, at vi får erhvervet nogle flere medlemmer, og sørge for, at de medlemmer, vi har, at dem får vi fastholdt. Og så har vi herovre på den anden side, Christina siddende, og hun sidder med hele vores kommunikationsdel, SoMe og vores event
og det er hendes speciale. Så vi har hver vores arbejdsområde, men sammen, der er det os, der løfter det herinde.